Ja, kom. Ja. I skal lige se hans bil. Han har den sjoveste bil. Den sjoveste. En rigtig Jylland-bil. Sådan er det. De kommer over til mig. De er helt fucked. Så lærer jeg dem nogle ting. Den her ikke også, den rammer lige præcis, hvor den skal. Hvad sker der, bro? Og what's up, venner? I dag står den på en push-træning. Nu er der rigtig mange af jer, der har spurgt i forhold til, om jeg ikke vil vise mine træninger. Nu er der allerede en video op i forhold til min konkurrence, så for nu af, der prøver at vise så meget min træning som overhovedet muligt, så I også kan få lidt gavn af det i forhold til, hvordan jeg træner. Fordi nu er jeg gået på off-season igen, og jeg har ikke lige taget et show sådan der endnu, eller valgt et show endnu. Så for nu, der er det bare træning, og for ligesom at se, om jeg bliver bidt af det hele sådan noget mere i forhold til, om jeg tager en konkurrence i det nye år. Målet er selvfølgelig at prøve at se, om jeg ikke kan finde en konkurrence i det nye år, men for nu, der er det bare at bygge mig op, blive stor igen, og så bare komme mig ned til show. Alright? Følg med. Bare lige ekstra i os. Er det kreatin, hvad? Fuck snakker du om? Prøv at slappe af. Pisse sur. Jeg gider ikke, hvis vi starter ud med, at du er pisse sur. Jeg skal ikke høre på dig, du er pisse sur. Filmer vi lige nu, fordi jeg er pisse sur nu. Han har så meget damp. I skal bare du skal lade være så pisse sur. Så går jeg nu. Han har så meget damp, I forstår det ikke. Jeg har holdt dig ud for lang tid. Det er helt cracked ud, dem her også. Jeg forstår ikke, hvordan din kæreste skal holde dig ud, mand. Det kan hun heller ikke. Tænk dig nok, hun ikke kan holde dig ud. Hvad fanden tror du selv? Hvorfor tror du, at jeg er alene hjemme hver weekend? Det er jo fordi, hun er ude med andre fyre. Hvor hører ham? Han er så dum. Sådan der. Han er så meget damp, det er helt vildt, mand. Det ved Lidt over 2 kilo, tror jeg nu. Okay, sygt nok. Det der cardio er det bare hver dag. Det er godt. Bare giv den gas med mig. God træning, ikke? Tak. Opvarmning her, det er ikke til failure, det er bare for at få noget blod ind i musklen. Bare lige for at fortælle musklen, hvad skal der ske lige om lidt, ikke? Så, 3 sæt, 10 reps, ikke failure. Det skal også siges, at det her, det er Aalborgs bedste gym. Færdig. Alt andet herude, det er lort. Lort om på lort. Hvis man gerne vil have et gym, hvor der er god udstyr, menneskerne er fucking flinke, og bare generelt god stemning, så er det her. Gym og Fitness Aalborg. Ja. Færdig. Nu hvor vi har lavet vores opvarmning, ryggen er varm, det hele er varmt, så første øvelse, det er en lat pull down. Enten med en arm eller begge arme. Men jeg tror, at... Er der ikke plads derovre? Det er ikke. Victor, han troede jo sådan. Jeg kan huske, da han startede forløb hos mig, han sagde, han troede, at jo mere fedt han spiste, jo mere fedt tog han på. Men efter han kom på forløb, han er så selvfølgelig blevet klogere. Nej, du skal ikke ramme mig. Du er blevet klogere. Nej. Er vi enige? Overhovedet ikke. Du blev lidt klogere. Nej, faktisk blev meget klogere. Han blev klogere i forhold til sådan, at fedt er godt for vores hjerne. Fedt er bare generelt sådan sundt for os. Så det der med, at man ikke skal spise fedt, eller at man spiser fedt, gør, at man tager fedt på. Det er noget bullshit. Vi skal bruge fedt, for at vi fungerer som personer. Ja. Så du har lært meget i forhold til det her, lige præcis på det punkt der. Ja, ikke kun om træning, men også alt muligt andet. Ja. Også det med, du har jo trænet. Også søvn. Ja. Det er noget vigtigt. Det jeg også kunne mærke. Ja. Du trænede jo hvad, 2 år eller sådan noget? 3 år eller sådan noget. 3 år har du trænet, hvor du bare har lavet så meget lort, hvor du ikke rigtig har vidst, hvad du egentlig har lavet. Ja. I forhold til træning, i forhold til kosten. Du har bare spist så meget, du overhovedet kunne. Ja. Og efter forløb hos mig, han tabte sig, og han har set hans sixpack 1 gang i hans liv. Manden har aldrig haft sixpack før. Hos mig, 3 måneder senere, sixpack. Han snakker sgu for mig af. Det er da rigtigt. Ja, det er rigtigt. At jeg er pisse lækker, eller hvad? Er det det, du siger, eller hvad? Jeg ser pisse godt ud nu i forhold til dig. Han har down bare. Jeg er både rundere og større. Han har for meget krudt i røven. Første øvelse her. Jeg laver lige 1 sæt. Bare lige for at få noget varme. Bare for at fortælle musklen, hvad der skal ske lige om lidt. Ja. Og derfra, så går vi til den. Lige præcis. Igen. Ikke til failure. Overhovedet. Få nogle reps, måske 5-6 reps. Og det er det. Ja, jeg skal køre begge hen. Jeg kører ikke kun én side. Men du skal bare skifte den, hvis det er jo. Hvad fanden du laver med den her? Du har fucket den deroppe. En kejle, jeg kører heroppe. Kom nu, mand. Du er helt væk. Det er du rigtig jam, det her. Mand.
Sæt den ind, og så afsted. Jeg tror det var fucking. Fuck sake. Kom nu, mand. I forhold til det, jeg sagde før med fedt, og at han troede, at jo mere fedt han spiste, jo mere tog han på eller i fedt. Fedt er også koncentreret energikilde. Det er noget, vi skal bruge godt sådan for vores træning, og fedt hjælper også med at sænke optagelsen i forhold til kulhydrater under træning. Det vil sige, at vi har længerevarende energi under vores træning. Så det her med, at man skal spise fedt, eller det her med, at man ikke skal spise fedt, fordi at det er usundt, sådan skal man ikke tænke. Videoen bliver ren snak med ham. Nej, omvendt. Nej, jeg er ligeglad. Kom nu, mand. Han er helt væk, mand. Men han er sød nok. Det skal han jo sige. Ja, lige fint. Tak, Josh. Yes. Yes. Fedt, mand. Okay. Altså, jeg har for lange arme til at strække på den her. Ja, det har jeg også. Så det, jeg gør, hver gang, så synes jeg kommer op på... Jeg prøver bare at trække mig lidt tilbage, så jeg ligesom... Jeg tror, du ligger der lidt. Giver mig selv plads til ligesom... Ja, lille smule, ikke også? Ja. Men ikke for, at det bliver overdrevet. Ja, lige præcis. Ikke så du kommer til at ligge... For du skal bare ligge... Du skal ligge sådan, så at det giver mening med, at det er let, du træner. Ja, men det er også så, du kan mærke, når du kommer op, at din vinge, den er i aktion. Ja, lige præcis. Ja. Men der er også nogen, der prøver sådan... at sidde på gulvet, så de ligesom kan komme længere op. Så sidder du går fastlåst, så kan du ikke engang løfte særlig meget heller. Jeg mærker øvelsen, og det er det vigtigste. Oh shit. Den føles luksus, den her. Ja, men det er straps. Jeg kan godt mærke, at jeg skal lige bygge styrken op igen. Fordi at jeg har ikke trænet på sådan samme niveau, som jeg plejer. Jeg har holdt en pause, spist 3 måltider om dagen, hygget mig lidt. Spise gifler? Ja, også det. Men nu er jeg tilbage, og målet er at vokse nu. Nu er jeg også på planen nu, så det skal bare bygges på, og se, hvor stor jeg overhovedet kan blive. Lige nu, jeg har faktisk lige, jeg har kørt det er 2 uger. Jeg har været på planen nu, så jeg får lige nu 3.800. Jeg er sådan en type, jeg behøver ikke at spise så meget mad for at vokse. Jeg har lige været typen, der for eksempel har spist 6.000 kalorier, som mange andre gør. Det behøver jeg ikke. Jeg kan heller ikke. Jeg er ikke typen, der er sådan god til at spise så meget mad. Jeg har det bedst på omkring de her 4.000-4.500, så vokser jeg fint. Prøv at sidde stille og så have albuen foran kroppen hele tiden. Træk med albuen foran kroppen. Så prøv at din arme sådan her. Og kom længere nu, hvis du kan. Ja, tak. Stærk, Victor. Yes. Fint. Prøv at gå lidt med, når jeg er. Hvad for noget? Gå lidt med, når jeg er. Jeg siger, gå lidt med. Ja. Så du ikke sidder der helt låst, så kan bare gå med. Men ikke for meget med, så du kommer til at dreje din krop også. Nej, så det bliver ved med at være samme position. Ja, præcis. Hold din overkrop samme sted. Og så hvis jeg prøver at holde sådan armen der, lås dig ind der. Så prøv at trække den albuen foran kroppen. Ikke trække den ud af. En ting, man skal tænke på, venner. Det der med for eksempel, man ser mange, der sidder og kører sådan her. De kører albuerne ud af sådan her. Jeg har sagt det før på min Instagram. Ens lat hæfter her til hoften. Så du fanger den ikke ved at sidde og køre den derude. Du fanger den ved at have albuen foran kroppen. Så det vil sige, at du får albuen til at lande hernede, for at kunne fange din lat på en god måde. Så ligesom han gjorde der før. Prøv at se lige nu. Altså armen er helt herude. Han får ikke så meget ud af øvelsen. Han skal have sine albuer foran kroppen. Derinde. Så han skal sidde og tvinge hans albue foran kroppen. For at det giver mening. Yes! Kom.
Ja. Is. Tak, George. Kom. Yes. Is. God form. Is. Fedt. Fuck, man. Det er godt, det der. Vi har næsten lige fået den her. Og jeg siger til jer, at den er god, mand. Igen, 2 sæt her. Nu hvor ryggen er varm, så der er ingen grund til at lave noget opvarmningssæt. Så gå bare direkte til den med det samme. Så kan det være, du kører 2 sæt, ikke 3 eller 4? Grunden til at køre 2 sæt, det er fordi, førhen jeg har fanget mig selv i at køre 3 sæt, hvor jeg sådan, 2 af dem har været gode, intenst, og så den tredje, der var sådan lidt mere okay, men sådan lidt mere træt og sådan noget. Så jeg vil hellere lave 2 sæt, hvor jeg sørger for, at det er 2 brutale sæt, frem for at spilde min tid og lave 3-4 sæt. For nogen fungerer det ikke. For mig fungerer det her lige nu. Jeg mødte ham igennem min mekaniker. Og så har han lavet noget for mig derhjemme, for til en væg. Sådan noget tv-væg, jeg har derhjemme. Han har lavet det. Og siden da har vi snakket sammen, trænet sammen nogle gange. Flink fyr, god dreng. Det kan jeg godt lide. Hvad er det for noget? Jeg står og roser dem. Nå, det er sgu fedt. Jeg står og siger, du er en god dreng. Hvad kan du bedre lide ved den øvelse der, end du kan, hvis du kører med stang? Med videost. Med stang. Med ren stang, lad os sige, du kører den... Bend the roll. Ja. Jeg kan bedre lide den her, fordi her... Perfekt. Grunden til, at jeg bedre kan lide den her, det er fordi her, der er jeg chest support. Det vil sige, det eneste, jeg bruger her, det er at sørge for at mærke øvelsen. Hvorimod, hvis du laver en bend the roll, ja. Du kan nøjes... Du skal tænke på balance eller det. Ja, præcis. Ja. Du skal holde det mere tight her, og du skal stå og bruge din krop noget mere. Ja. Hvor her, det eneste, du egentlig bruger, brystet skal blive inde hele tiden. Ja. Og du kommer ud og åbner op. Så er det vigtigt, at du lader brystet blive i puden, når du kommer op også. Der er mange, der bare sådan løfter deres brystkasse også. Man kan jo sige, at du mindsker din chance for at få skadet af din lænd, når du kører også det. Lidt. Lige præcis. Jeg ved godt, det er også godt at køre den, men det plejer jeg at køre den med, men her er du helt isoleret, der kan du ikke lave den forkert. Ja, men jeg føler også, at jeg kan flytte mere vægt her. Ja, det kan man også. Jeg kan flytte meget mere vægt her, fordi jeg ligesom er chest supportet. Ja. Hvorimod i bend the roll, chancen for at lige pludselig sådan popper noget i din lænd, som har sket for mig mange gange, meget større end her. Så 2 sæt her. I tager hjælp med den her. Hvad? Løft den lige op. Er du klar? 2 sekunder. Okay. Ja. Yes. Yes. Kom. 3 mere. 2 mere, George. Kom. Ja, kom. Yes. Tak. Godt set det der. Luksus, den her. Den var god, den der. Hold da kæft. Det er også sammen, den her øvelse her, ikke også? Fordi det er så tungt. Man kan bare ikke få vejret med. Er det ikke rigtigt? Hvad? Når man ligger der, man kan ikke få vejret. Lad mig sige, du kan i hvert fald ikke køre 30 gentagelser. Det er rigtigt. Det bliver svært. Fuck, man. Jeg ser, det mange, der bare skynder sig med deres reps og deres sæt. Hvis du alligevel er her, og du har sat tid af til at være her, så mærk øvelsen. Lav øvelsen ordentligt. Og flyt noget vægt, hvor du mærker det hele. Ikke det der med at bare kaste den. Får du ikke skid af, fordi jeg har selv været der. Det der med, at man ego-løfter, hvor man ikke rigtig kan mærke musklen arbejde. Her, der sørger jeg for, at jeg kører tungt med kontrol, så musklen arbejder, og ikke alt muligt andet. Kom on, Victor. Yes. Brystet bliver inde. Kom on. Yes. Kom, lad brystet blive inde. Yes, Victor. Kom on. Okay. Ja. Kom så, George. Okay. Ja. Yes. Tusind tak. Så yes.
Kom. 4. Jeg har den. Kom, ja. Kom. Okay. Tak. Yes! Thomas. Sidste, kom. Ja, tak. 2 sæt er rigeligt. Hvis du kan få noget at knæppe dig selv. Det er godt sådan her. Godt, det der. Jeg kan godt lide at træne sådan her, faktisk. Ja. Fordi førhen, det der med 3 sæt, ikke? Det fungerer. Det er ikke, fordi det ikke fungerede for mig. Det gjorde det, for det har jeg altid gjort. Men jeg har bare tænkt sådan, hvis jeg gerne vil vokse. Hvad sker der så, hvis jeg bare kører 2 sæt, hvor jeg bare river mig selv? Ikke tænk på noget andet. Kom ind, 2 sæt. Fucking tilfældigt og tungt med kontrol. Så tror jeg, at det kommer til at vokse noget mere. Så det prøver jeg nu her. Men for nu har jeg det fucking fedt med. Mange af jer ved også, at jeg er far jo, så der skal planlægges noget mere. Det hele handler om planlægning nu, du ved, i forhold til kæresten og barnet og med arbejde og spisning og sådan nogle ting. Så for nu, der er målet bare at vokse. Prøv at se, hvor stor jeg kan blive. Ashkan, min coach, han taler om, at vi skal prøve at ramme 125, 120. 125? Ja, 120-25. Jeg skulle ud til ham i hvert fald. Og så prøv at se, om vi kan sådan der finde et show til efteråret 2025. Så der tager jeg måske 3 shows i træk, og så lukker jeg der. Nu så stopper jeg den der. Så er jeg færdig med at stille op. Så nu, voks, og så tager vi den derfra. Og flytte til Aalborg, det er det bedste beslutning, jeg har taget i mit liv. Færdig. Det eneste, jeg fortryder, det er, at jeg ikke flyttede noget før. Ja. Menneskerne er søde. De er anderledes. Han har gode venner her. Altså, vi må pikke med hinanden hele tiden. Herover, alle passer bare sig selv. Og det føder sådan. Kom, Victor. Kom, fokus. Yes. Kom on. Thomas, du hjælper. Kom. Eddie. Kom. Op mærk. Op mærk lortet. Yes. Sidste. Kom, op mærken. Ja, tak. Luksus. Nå, næste øvelse. Jeg plejer altid at køre. For jer, der ikke forstår det. Jeg plejer altid at køre øvelser oppefra, lige på, oppefra, lige på. Så jeg kører aldrig nu sådan 2 øvelser i træk, hvor det kommer fra samme retning. Så lad os sige, hvis jeg finder den her øvelse, eller den her øvelse her. Så i stedet for at køre den her øvelse her, så laver jeg måske en øvelse, hvor jeg trækker lige på igen. Eller til let. Ja. Jeg får ikke godt selv for jeg vil hellere køre. Så man gør først starte med oppefra, lige på, oppefra, lige på. Okay. Kom så. Ja. Yes. Kom så. Kom. Ja, kom. Thomas, kom hjælp. Kom. En til, kom. Ja, kom. Helt ned. Ja, stærkt. Luksus. Hvor kommer fra? Jellerup. Fra Jellerup. Ja. Det betyder, at det er derude, hvor Lars Tønskesmark. Så de har også mærkelig musiksmag. I kører rundt. I skal lige se hans bil. Han har den sjoveste bil. Den sjoveste? En rigtig Jylland-bil. Er det ikke rigtigt? Det kan vi se her. Det kommer lidt, den kører ind. Ja, det går rigtig. Rigtig Jylland-bil. Sådan, hvor der er sådan fælger, og den prutter og alt muligt. Bare fordi han lige købt en elbil, så synes han lige, at det er helt væk. Det er det nye Future. Det er en fed bil, jeg har. På det sidste, der så hjælper du med at trykke ind, så har du den selv opad. Ja, det er fint. Så får du 2 der, hvor jeg trykker ordentligt ind, så tager du lige stille opad. Løft den her. Ja. Ja, få ben ind. Ja, kom. Okay. Ja, yes. Så stærkt, kom. Stærkt, George. Kom, 3 mere, kom. Yes, 2 mere. Ja, yes. 2 mere, kom. Ja, sidste, kom. Yes. Ja. Tak. Ja. Det han også gjorde inden et forløb hos mig, det var det her med, at Victor han træner alt for meget. Han har aldrig race days. Han vil ikke have race days.
Og når han havde rest days, skrev han til mig, George, jeg har det helvedes til. Jeg er oppe at tage en træning alligevel. Så han har lært rigtig meget i forhold til træning, i forhold til kosten. Som også har gjort, at han forstår at træne noget bedre i dag. Jeg kan huske i hvert fald en gang, hvor der var, at jeg skrev til dig, da du spurgte, hvad fanden jeg egentlig lavede, så sagde jeg, jeg var nede at træne, så sagde du, du har rest i dag, så sådan, jamen jeg kunne ikke lade være. Så sagde jeg, er det ikke godt nok? Så ville du bare få en sur, fordi selvfølgelig gør jeg det er jo vigtigt at holde sit rest days. Det er det. Det er vigtigt. Men det er svært, synes jeg. Det er det. Også det der med, at du har jo sådan ting, jo mere træning er bedre. Ja. Men du har også fundet ud af, at jo mere træning er ikke bedre. Nej, overhovedet ikke. Giver det mening? Ja, man kan nærmest sige, altså hvis din krop ikke får sit rest, så kan du lige så godt lade med at træne næsten. Ja. Altså. Det er jo der, den vokser, kan man sige. Det er de dage, hvor du har rest, det er der, den flår og vokser. Ja, det siger det selv. Har jeg lært? Du har lært det? Jeg har lært det rigtig meget, ja. Sådan er det. De kommer over til mig, de er helt fucked, så lærer jeg dem nogle ting. Kom over og stå på den her, så kan du lige træde den i. Bare lige stå her på, så det ikke vipper. Ja. Så moser du bare igennem også, ikke? Ind og mærke den er så langsomt der. Så ikke swipe mig i linden. Yes. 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 Kom. Og 2 mere. Kom. 2 mere, kom. Indtil. Ja, sidst. Yes. Kom on. Ja, tak. Færdig. Videre. Jo, jeg kan godt lide de 2 sæt, fordi man er godt smadret. Du ved også godt, de 2 sæt, når du har kørt varen, det er der, du skal give gas. Det 3. sæt, det synes jeg altid bliver sådan noget, så kører de 20 kilo mindre, hvor man sådan, det får jeg ikke skid af. Lige præcis. Jeg kører 2 sæt tungt, i stedet for at stå og skal lave, sådan 1 sæt mere. Man kan godt sige, det er der, du vokser på de sæt, hvor du får lov at give alt, hvad du kan. Og så er det med, at du kører tungt til failure. Ja. Fordi når man laver 2 sæt, så ved du, okay, jeg har kun energi til de her 2 sæt. Ja. Hvordan kan jeg få de her 2 sæt til fucking failure? Ja. Giver det mening? Og fuck mig op. Ja, præcis. Ja. Det er bare at komme afsted, og så 2 sæt. Brutalt færdig. Vi videre. Vi skal have low roll. Okay. Yes, kom, George. Tungt, mand. Det er godt, det der. Det gør altid så fucking ondt ind i... Ja, inde på... Ja. Okay. Ja. Fuldstændig. Ja, tak. Kom, George. Yes. Mens jeg træner, så sidder jeg også bare lige og arbejder. Og lige sikrer mig, at mine klæder lige får svar. Jeg lukker altid kl. 18. Så jeg skal altid sørge for, at de får svar før kl. 18. Det er noget, jeg har gjort lang tid, og det fungerer godt sådan her. Nu er jeg selv far nu, ikke også? Og det der med, at man ikke får søvn, ikke? Dem, der har tvillinger, jeg har stor respekt for jer. Fordi at nogle dage, fuck mig. Jeg sover ikke. Jeg står op, giver ham mælk, op, spiser morgenmad og arbejde. Ja, kom. Kom, en til, kom. Helt tilbage på den, kom. Helt med. Ja, kom. Helt tilbage på den, kom. Ja. Jeg kan se, mine fingre, de kommer i klemmen derinde. Så jeg kører den ind. Hjælp, eller kom her.
Ja tak. Sidste. Kom helt tilbage på den. Fint det der. Fuck, man. Ligesom du selv sagde, bro. Det der med, du aner ikke sådan, hvad han kunne, når du stod hjemme hos ham. Så bare gør den sådan noget. Ikke nok med det, når man er sammen med Mathias, Mathias, han er sådan typen, når man står med ham, man kan være sig selv, bro. Forstår du? Du er det der med, at du står sammen med nogen, hvor du virkelig bare helt forbundet, jeg bare kan være dig selv. Det er så meget federe, end at skal stå og sætte en eller anden facade på over for nogen. Giver det mening? Du ved, i København kan jeg huske, at nogle gange så man sætte sådan en facade på. Jeg fungerede bare ikke sådan der. Hvor at Jylland, folk er bare sig selv. Det gør også, at det er meget nemmere, at du får en virkelig at være sig selv. Hvis det går lort med arbejde, siger man det højt. Hvor det går lort. Giver det mening? I stedet for, at man altid skal stå og prale med, at det går godt hele tiden. Fordi vi har alt som lortedag. Vi har alt som lortemåneder. Vi har alt som lortetid. Giver det mening? Og når jeg er sammen med Mathias, så kan jeg bare, du ved, være mig selv. Det er fucking fedt. Er det ham den anden træner? Coachen der. Ja. Egentlig, altså han virker også fucking, også det du ser, han ikke op ægte, kan man sige. Fordi... Og så det der med ham, ikke også? Bro, nogle gange ikke. Ja. Når mig og Mathias, vi træner ikke. Vi træner ikke engang. Nej. Vi snakker så fucking meget. Ja. Vi har så meget at snakke om hele tiden. Ja. Giver det mening? Ja. Og sådan en person, der har jeg altid lyst til at omgås med. Ja. Giver det mening? Hvor der nogle andre, som for eksempel inde i København, hvor jeg han slår mig ikke. Altså han virker som, har han haft en dårlig dag, så siger han også, det skal ikke altid være facade. Ja. Ser du på sociale medier, der kan du sgu også have en dårlig dag. Der er så mange coaches på, de skal fucking sætte en eller anden klam facade på. Så skal det se så smart ud altid. Hør, det er så meget nemmere at være sig selv. Ærligt, det er nemmere at bare stå og sige, ved du hvad, det her det er mig, I får mig som jeg er. Altså, det er meget nemmere. I stedet for at skal stå og lave et eller andet, sætte facade på og skal spille fucking fandango, man. Ja. En som Victor for eksempel, han trænede jo mave. Han troede jo, at man skulle træne mave hver dag. For at få en større mave. Det der er vigtigt, det er, at man skal se på mavemusklerne som alle andre muskler. Du gider ikke at træne biceps hver dag. Det samme gider du heller ikke at træne mave hver dag. Så du skal træne din mave, ligesom du træner alle andre muskler. Det der med, at du skal træne mave hver dag, det giver ikke mening. Din mave skal også have pause. Det er mening. Han lammer mig. Hvad sker der? Ja. Ja. Den her, ikke også? Den rammer lige præcis, hvor den skal. Den rammer godt, den her. Jeg kører den her, fordi jeg ligesom... Grunden til, at jeg laver faktisk en high extensions. Vi har manglet meget lænd, når jeg for eksempel laver min back double på scenen. Så for ligesom at arbejde på den del af, fordi man kan godt lave øvelser til den, men jeg føler ikke, at man ligesom kan ramme den sådan specifikt. Ja, hvor den er helt isoleret. Ja. Hvor den er sådan helt isoleret på samme måde som her. Så jeg laver lige 3 sæt her, som det eneste faktisk med sådan 3 sæt. 3 sæt her, og så er der fucking fire i den. Der er nogen, der mener, at man ikke kan bygge en god ryg, men mindre man laver dødeløft. Jeg tror seriøst, det kan tælles på en hånd, hvor mange gange jeg har lavet dødeløft i min bodybuilding-karriere. Og jeg har altså ikke en dårlig ryg. Så man behøver ikke at lave dødeløft, hvis du spørger mig, for at få en god ryg. Men der sagtens få en god ryg ved at lave nogle øvelser, som fungerer. Og for mig har det altid fungeret med for eksempel sådan noget som rows, bend over roll, low roll, alle sådan nogle tunge øvelser. Ikke fordi at dødeløft ikke er tungt, men for mig har dødeløft aldrig rigtig fungeret for mig, fordi jeg føler bare, at jeg sådan mærker det mere de forkerte steder. Giver det mening? Mennesker har altid en grænse. Jo tættere, lige nu for eksempel, hvor du står der, ikke også? Ja. Jeg har ikke nogen problem med det. Nej. Men jo tættere du kommer på, helt til du står her, det her det er min grænse, giver det mening? Hvor er det sådan, okay, det er sådan, fuck, det kan jeg ikke. Så, du kan i hvert fald ikke med folk, du ikke kender. Lad os sige, lige præcis. Nu er jeg ved at kende dig et stykke tid. Nu kan man godt lave den der... Ja, 100%. Men hvis det er folk, du ikke kender, som bare går helt op, så kan jeg også godt forstå, at det er mærkeligt, det der med. Ja, altså det er sådan... Jeg ved ikke, for jeg synes bare, det er sådan ubehageligt, det der med, at man kommer ind og står sådan her. Ja, men det er også mærkeligt. Det kan jeg ikke, det der. Altså sådan, kender du mig ikke, så kan du ikke komme fucking til på mig sådan, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Altså, det er sådan... Det er det eneste, jeg kan med, det er sådan, enten min kæreste eller min mor, eller sådan gode venner, giver det mening. Og det der med at stå helt op i hovedet på hende, det kan jeg bare slet ikke. Yeah.
Stærkt. Ja. Jeg er helt løbet bare vente til i morgen. Den her, ikke også? Den rammer sindssygt. Det er sgu ikke for Og det sjov. kræver ikke meget væk. Overhovedet ikke. Er det 20 kilo eller sådan Ja, det handler bare om at lave den rigtigt. noget? Ja, kom ind. Ja. Squeeze. Jeg er helt smadret på. en ting, jeg også ser rigtig mange gøre, det er det her med fitness og træning og kost. Folk gør det så kompliceret. Hør, nogle gange ikke. Når man egentlig sætter sig ned, gør tingene simpelt. Find en træningsprogram. Find noget mad, du elsker at spise. Få lagt et program ud fra det. Så bare komme op og træne lige så ofte, du har lyst til. Det der med, at man skal trække øvelsen fra den ene vinkel til den anden vinkel, og det skal være alt muligt fancy. Gør det så simpelt som muligt, på en måde, som er sjov for dig, som også gør, at du ligesom har lyst til at fortsætte det i lang tid. Vi er her for at have det sjovt, og vi er her for at lave fucking gains. Så ikke kom herop og gør tingene alt for kompliceret. Find der træningsprogram, om det er 2 split, 3 split, op til dig. Op og træne, og fuck shit op. Man ser det ikke normalt, men jeg kører triceps på min rygdag, hvor normalt så kan man jo ryg med biceps. Grunden til at gøre det, det er fordi, at min fokus er på at få min arm til at være lidt større. Og jeg har altid fået lidt sådan. Dommerne har altid været efter mig, når jeg stiller op, at jeg er tynd arm. Så nu prøver vi lige at smide det ind, hvor jeg kører sådan bryst, biceps, ryg, triceps. Okay, jeg er helt smadret, bro. Hvad? Nej. Hvad er klokken? Overhead extensions. Ja. Vil du gerne køre en sådan her? Ja. Hvorfor vil du hellere køre en sådan her, end du vil køre den? Jeg føler, at det der med, når jeg ligesom har den deromme, jeg føler sådan, chancen for, at, ligesom, at jeg sådan springer noget. Ja. Jeg ved ikke, du det føles mærkeligt. Ja, jeg har tit lagt mærke til, ligesom han kører den der, det kan jeg ikke lide det der. Ja, jeg har tit lagt mærke til, når du kører den. Jeg kører den altid sådan mere sådan lige på. Ja, du gider ikke køre overhovedet, det har jeg lagt mærke til. Ja. Fordi du, jeg ved ikke, hvad jeg er bange for at springe noget, bro. Altså også fordi, okay. Altså, den trækker mig jo længere ned, så. Ja. Og jeg skal helt herom for at hente den. Ja, og lad os sige, at du ikke kan få flere, så kan du selvfølgelig få skaden af. Ja, lige præcis. Ja. Jamen, jeg har nemlig lagt mærke til. Og så plus, jeg føler bare, at jeg har bedre kontakt til triceps, når jeg kører den. Ja. På den måde. Altså, for nogen fungerer det bedre sådan, at det lige er om bag hovedet. Ja. For mig fungerer det sådan. Kom, George. Yes. Kom så. Ja, tak. Bro, jeg er helt smadret. Skal du også være? Jeg er helt kvæst. Der er lidt. Den er stadig tynd. Før jeg startede min off-season plan, der træner jeg jo sådan 4 gange om ugen. Nogle gange 5. Nu har jeg 6 dage i ugen. Så jeg har kun lørdag har jeg fri på træning. Og ellers mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, søndag. Nå, venner. Det var så det for i dag, og jeg håber, I kunne lide det. Jeg håber, I kunne lide hans lortehumor. Men der kommer meget mere til jer. Hvis I gerne vil se mig træne lidt, du vil lidt oftere med ham, skriv det ned i kommentarerne. Eller i hvert fald skriv, at I gerne vil se mig træne næste gang. Alright, vi tager det ved. Peace.